Så velkommen til Vaccine Expedition sæson 1, episode 4. Diamonds! Hvorhen? Det skulle da godt lige... Så når vi lige starter. Diamonds! Jeg vil mine dem. Ja, jeg skal ikke mine dem, så får du dem. Jeg vil Dø, man. mine. Nej, Ja, jo. det er Fortune. Det kan jeg sgu også godt være, det kan jeg ikke huske. Det er Fortune. Se. Nej. Jamen, de er mine to. Min. Der er fuldt sko. I må ikke tage mit dyr. Er det Dia? Nej. Det er der faktisk ikke, men det kunne være fedt. Se, er jeg ikke bare heldig? Nej. Jeg fandt Dia lige da jeg havde startet video. Okay, folkens, vi har fundet ud af, at hvis det er, at vi filmer, så har vi mere held. Ja, simpelthen. Så derfor filmer vi. Ja. Endnu en. Ja, det var det hed. Faction action. Her senere i dag. Men indtil videre er det faction. Ekspedition. Ja. Yeah. Fordi det kan også tage tid for mig at åbne serveren igen. Jeg skal lige op og stoppe det der vand der. Ja, men IP'en den ændrer sig altid, så... Ja. Det er så ikke så god idé. Ja, til jer. Ikke til folket. Hvis jeg finder det over, hvor vi bor, ikke? Mm. What the fuck, der står, jeg ikke må klikke på skærmen. Jeg klikker ikke på skærmen. Command zombie. Klik ikke på skærmen. Ja, det står Det der. er Det er ikke på skærmen. Jamen, jeg klikker jo ikke på skærmen. Klik ikke på skærmen. Det er fucking dumt. Ej, sådan noget siger man ikke. Sådan noget siger YouTuber ikke. Og vi har desværre ikke skinke, eller vi har desværre ikke gris på os, så vi bliver nødt til at have oksekød. Jeg har da sgu da brød. Jamen Der er ikke noget dernede. Jeg har været kig. er det gris? Er det gris? Hvad? Er det gris? Er brød gris? Nej. Ja, vi skal have bacon på os. Jeg har desværre ikke noget bacon. Men inventory er fuld. Og ja, jeg hacker ikke. Jeg har bare fået dem her admins. Du har selvfølgelig ikke en bue på mig. Creeper! Det er min! Se, det er derfor, du ikke skal slås med creepers. Fuck dig. Ej, sådan noget siger YouTuber ikke. Det gør jeg. Fuck dig. Hallo? Kumu, han er ved at bruge mit ord. Hallo? Hallo, jeg mangler lys. Altså, jeg kan se mørkt, så jeg er lidt ligeglad. Nej, ikke mine gulerødder, de er gode at have. Var der egentlig nogen, der havde sat tome derhjemme? Nej, Fuck. vi kan bare skrive skrådstræk. Nej, det kan vi ikke. Ikke noget. Det kunne vi ikke. Er I gået langt væk, eller hvad? Spørg Patrick. Prøv at grave os op. Skal vi prøve det? Jeg prøver at komme op, for jeg har pænt nok. Jeg har nok til det. Jeg er der også.
Ja, okay, men jeg får selvfølgelig materiale. Men det var noget lort, hvis jeg stod op i en lavasø. Fordi så mister jeg virkelig mange ting. For der er en stik. Så skal jeg bare mine nedad, hvis jeg kommer op i et lavasø, så jeg bare mine nedad. Ja. Og den er okay hurtigt. Og så kan jeg også bare sætte et stykke cobblestone. Og folkens, alle jeg skal huske, at vi også filmer andre videoer end Minecraft-ekspeditionen, Faction-ekspeditionen og sådan noget. Vi spiller måske Burger Bar, det ved. Og det var bare vand, jeg troede lige det var lave. Det går nok, hvis det bare er vand. Hvis det var lave, var det noget andet. Selvfølgelig kan vi ikke finde hjem, fordi de løb bare. Kan du ikke lige sige ja til mig? Tak. Jeg tror det herovre. Dit lille satan, så kom derind. Oh my god. Så skal lige have noget at spise. Din lille satan. Jeg tror det er herovre, vi bor i. Med Gucci. Stedsanser rigtig dårligt. Hvem har tipet mig? Jeg tror det er herovre. Jeg er rigtig. Hvor er du? Patrick, nu fandt du. Jeg har tipet dig. Accept Patrick. Ja, wow, det var godt fundet. Så. Ja, det er nok en god idé. Hvor skal noget gumle på? Tak for lort, så har I bare efterladt mig. Hov, du skal ikke have. Hov, Patrick. Det er sådan der. Jeg kommer til at tv til Patrick. Stupid. Hun er her. Hun er usynlig nogle gange. Hej! Jeg kan godt se hende. Patrick. Nej, hun står lige her. Jeg går ud og finder med sand. Det er mig, der... Nej, hvad er det pudsigt? Der er lige sand lige ved siden af der, hvor hun bor. Ej, hvad er det pudsigt? Jeg går altid lige ud og henter noget at spise. Jeg er fucking sulten. Jeg har ikke fået noget morgenmad. Og min mor, hun vil ikke købe noget med hjem til mig. Så... See you later, alligator. Fuld inventory. Gå væk, det er mit sand. What, jeg fik et stykke glowstone for et stykke sand. Prøv at se. Nej, det vidste jeg faktisk ikke. Jeg spiller ikke altid Minecraft, for at sige det pænt. Jeg spiller mere Steam-spil. Ja. Jo. Nej, det er kun Natasha, der har det.